Ja, hej. Jeg vil gerne lige introducere en simuleret proces, som vi har lavet i vores PLC-program og i Factory Talk View, således at vi har en emuleret proces, og som vi laver styrker på. Det handler om her, det er, at vi skal have vores emulator PLC, skal vi have til at køre, da den skal vi have åbent, og vi skal have vores PLC-program, som allerede er sat på og downloadet. Husk lige, at vi downloader lige den her vej. Vi går ud og spørger who er aktiv, når vi har vores PLC-program inde i systemet. Og så går den ud og spørger på, hvad der er ude på netværket. Det er gjort, og se, der kommer frem her, og den peger også på emulator PLC'en her. Så den er allerede i gang, så derfor kan vi heller ikke downloade, som det er nu. Godt. Tredje ting, det er, at vi har vores Factory Talk View, som vi bruger som SRO, styring, regulering og overvågning af et anlæg. Og vi har under displays, her har vi en auto, et billede, som ser sådan ud her. Der har vi en vandproces, en vandtank, og vi har et par limit switche, som måler på vandstanden, og vi har en level transmitter, en niveau transmitter, som er udtryk for væskeniveauet i tanken. Til det har vi så to pumper, som vi kan styre, og vi har to magnetventiler. Vi har en control valve, og vi har en magnetventil. Der er sådan lidt dansk og engelsk indblandet i det her. Men vi kan styre de her ting. Det gør vi blandt andet herinde fra manuel. Hvor vi går over på siden manuel her, så får vi lige nogle knapper frem her. Så hvis vi vil have prøvet de her ting af, så har vi et procesbillede her. Så kan vi lige se, om det nu også virker. Vi sætter den her i test display. Når vi står på siden her, så kan vi lige lave et test på selve displayet. Og nu kan vi se, ligesom så afspiller den her. Og der kommer så nogle værdier frem her. Du kan se, der er ingenting i vandtanken. Den står på 0,0. Der er heller ikke tændt for nogle ting her. Det kan vi gøre herovre. Vi tænder lige for pumpe 1. Og det gør vi lige ved at trykke på den. Der. Og så skulle det jo gerne give sig til at køre. Der er bare lige lidt opvarmningsøvelse her. Så nu har vi to pumper i gang, så nu går det rimelig hurtigt. Vi slukker lige for den ene, og så slukker vi også lige for den anden. Så det ser ud til at fungere. Vi lukker lige vandet ud her. Det gør vi med magnetventilen 1. Og vi kan også åbne for CV1. Så går det noget hurtigere ud af tanken. Vi lukker lige dem her igen. Så det er rent fysisk afprøvning. Det er en hardware-test, kan vi sige, at vi ser, at tingene fungerer. Nu har vi stoppet det hele, og nu står der noget vand tilbage i tanken på 8,0% af det opgivet i her. Hvis vi vil over at køre det i auto, så kan vi også lige, har vi også lige et billede af det her auto, som vi har her. Den kan vi også lige afspille, for at se, hvordan det fungerer. Og vi siger start styring. Og så er der lavet en lille styring, som vi lige kommer tilbage til her, lige om lidt, hvad det er for noget, der nu kører der bagved. Så den ser ud til at køre noget vand ind her med pumpen, og den lukker noget ud igen på et tidspunkt. Og switchene her, de reagerer jo på væskeniveauet, så der kommer nogle signaler tilbage fra den. Ja, der stopper vi lige en gang, og så går vi lige over i PLC-programmet og ser, hvad er lige, der foregår herovre. Se, der er to programmer, der kører her. Tasks, som det her. Og den ene, den her hardware, det vil sige, det er den styring, som vi går ind og laver på vores vandstand. Hvis vi lige prøver at pakke den ud, så har vi
en main, som laver et ganske simpelt kald til en subroutine, det her styring. Den har vi der. Og det er sådan set programmet, der kører den proces, som vi så lige før. Nå, men processen, den har vi til at lægge her. Den er simuleret eller i en model af en vandstand her. Og der er lavet noget programmering, som gør, at den efterligner processen. Så altså, det er en model af processen. Egentlig skal I ikke koncentrere om det. I skal bare forestille jer, at den programmering, der er lavet her, det er en, der efterligner den fysiske vandstand, som vi prøver at modulere og emulere. Så egentlig skal I bare pakke den ned og sige, jamen, der er en proces, der kører for os hernede. De der tags, som vi nu går ind og bruger her. Nu har vi en styring her, har vi et tag der her, den der low limit switch, og vi har en LSL1 low level switch, og så har vi en pumpe her, som så kører pumpen og så videre. Så har vi lige en omskifter imellem manuel og auto. Det var om fra SCADAen der, hvor vi sagde start og stop af anlægget. Så når vi trykker på start af anlægget herom, så bliver den aktiv her. Det kommer alt sammen om fra SCADAen, de knapper vi har der. De fysiske switcher her, ja, det har vi fra processen. Og de ligger under controller tags. Så hvis vi lige dobbeltklikker på den, så kan vi gå ind og se, at vi har de forskellige tags, de forskellige signal ind- og udgange, som vi har brug for. Det er i store træk det går ud på. Hvis det var sådan, at vi går ned og vil koble os på det fysiske anlæg, ja, så har den der jo ingen betydning. Den simulering, som vi har her, den skal vi bare have slettet. Så væk med den, når vi skal på det fysiske anlæg. Og når vi skal på det fysiske anlæg, så skal vi ind og lave en alias for. Det er beskrevet i en anden video, hvor vi laver konfiguration osv., af hvordan vi går ind og laver alias for. Det er når vi går ind og har den fysiske indgang og den fysiske udgang. Den skal vi have fortalt PLC'en. Hvor er den? Så det er den forskel, der er til det program, vi har her. Så når en gang, at vi skal prøve at køre med det på det fysiske anlæg, så skal vi ind og have lavet alias for. Og så skal vi lige have ændret vores CPU, fordi det er jo emulatoren, PLC'en, som ligger i softwaren. Den skal vi ind og have ændret, og det gør vi herinde under Change Controller, hvor vi ændrer til den controller, som der rent fysisk ser i vores anlæg i laboratoriet. Så indtil at vi kommer til at koble op, så er det her, at vi laver vores styring. Og hvis vi så går ind og kigger på, hvordan den styring her, den nu lige fungerer, så kan vi da lige prøve at eksperimentere med at åbne begge vinduer på én gang. Nu har jeg ikke lige en monitor at gøre med, men det kan være en fordel, at man kunne køre den på 2. Den sætter vi lige i gang. Nu har vi lige et billede af vores SCADA-system, og den prøver vi så lige og henter frem her. Og I kan se, at her fylder den på, og så rammer den øverste switch der. Det vil sige, at det udtryk her, det bliver ikke høj. Og her, der starter den så igen, når den rammer den nederste. Og pumpen, den danner selvhold her. Og så venter den på, at den der bliver aktiv. Og så slukker den for pumpen. Når pumpen den slukker, så går vi ned og siger så simpelt, at når pumpen er slukket, og vi stadigvæk står i manuel auto, ja, så lukker den vand ud af systemet. Vi kan prøve at stoppe den her,
Fordi det er en controller, en omskiftning imellem vores automatik og vores styring. Se, der trykker vi på start styring, og den forsvandt her. Så nu står den stille, fordi den her betingelse er ikke opfyldt. Den skal vi så ind og starte igen, hvis det er sådan, at vi vil køre videre på den. Vi åbner lige her igen til, så kom den tilbage der. Sådan. Kort om Factory Talk View. Nu beder den om her. Vi lukker lige det her program ned, det kan vi godt gøre. Vi siger bare, at vi gemmer det der. Det er opbygget på den måde, at vi har 2 sider, vi skifter imellem. En med auto og en med manuel. Det vil sige, vi har nogle knapper med her. Så der er 2 sider at vælge imellem. Og det valg, det foretager PLC-programmet herinde. Når vi vil køre det her med de 2 sider kørende, så skal vi lave en testapplikation. Det vil sige, når vi ligesom har fundet frem til, at det her ting her, det ser ud til at virke fornuftigt, så siger vi lige, ja, der er nok ændret lidt der, så vi siger bare ja til det, og at den har ændret et eller andet. Og så laver den en runtime-fil, og den runtime-fil, det er jo så den fil, som man blandt andet anvender til et operatørpanel, eller hvad det er nu, man har foran sig. Og det tager lige lidt tid med at generere den fil. Den pakker simpelthen skatteprogrammet ned til en håndterbar filstørrelse. Og så siger den start op, og der har vi så vores skattesystem. Så vil den præsentere sig på den her måde. Og der går lige lidt tid her, så viser den så, hvordan at den kan køre. Nu kører tingene så automatisk, fuldautomatisk her. Vi lige stopper styringen, og så stopper den her, og vores knapper de kommer frem og viser, at vi kan gå ind og manuelt styre på det. Så åbner vi en ventil her, og så lukker vi noget vand ud, og så videre, så videre. Så vi lige hardwaremæssigt kan se, om det her fungerer. Når vi siger start styring, så går den ind og kigger på det PLC-program, vi har lavet, og så kan vi få den til at gøre de ting, som vi nu gerne vil. Shutdown, når vi skal tilbage til at eventuelt lave nogle ændringer, eller hvad det nu måtte være. Så har vi de muligheder her, og jeg kommer tilbage til senere med hvordan er det nu, at vi håndterer en Factory Talk View program. Så det er jo sådan lige for at komme i gang. Så god fornøjelse med det, og så håber vi